Hej Nadia. Hvad laver du? Har du måske tid til at kigge forbi til en kop te eller kaffe? Jeg har noget, jeg godt lige vil snakke med dig om. Jamen det er ordentligt. Vi ses om lidt. Det er godt. Hej hej. Kom ind. Hej. Hej. Kom ind og sæt dig. Kan du have lidt drik? Jo tak. Hvad så? Hvordan går det? Det går sgu ikke så godt. Nå, hvordan kan det være? Jeg er gravid. Okay, jamen... Hvordan? Jamen, jeg fandt ud af det for et par dage siden. Gik en tur til lægen, og jeg havde haft det dårligt. Og så sagde hun, at jeg var gravid. Okay, jamen... Hvem er faren? Jamen, det kan jeg faktisk ikke helt huske. Det var en, jeg mødte på en bytur. Jeg tror måske, han var Thomas. Hold da op. Hvad er dine forældre? Hvad siger de? Jamen, jeg har faktisk ikke fortalt det endnu. Jeg er sådan lidt bange for, hvad de vil sige, også fordi jeg er så ung, og de vil jo gerne have, at jeg skal have en uddannelse, men det er jo lidt svært, når man har et barn. Ja. Så jeg er lidt bange for, om de vil hjælpe mig. Hvad tænker du selv om det? Jamen, jeg vil jo rigtig gerne have børn, men jeg tænker også, at jeg er måske lidt ung, og det er et stort ansvar, og jeg vil jo også gerne være sekretær. Så jeg hælder nok egentlig mest til at få en abort, men jeg er også bange for, at mine forældre de vil synes, at det gør man ikke. Jamen altså, hvis det er det, du mest føler for, så synes jeg ikke, du skal tænke på dine forældre. Det er jo dig, der skal tage beslutninger. Altså, jeg skal nok støtte dig og være med hele vejen. Det er jeg virkelig glad for.